Har vi en av våra utländska gäster. Lite senare på dagen får man utländska gäster. Så nu har vi Knut Henrik ifrån Danske Delebiler. Får du berätta om vad fantastiska saker ni hittar på i Danmark och vad vi kan lära av er. Det ser rätt ut här. Jamen, jeg vil starte med at sige tak, fordi at jeg måtte komme. Tak for invitationen. Jeg skal forsøge at tale langsomt og tydeligt, men hvis I ikke forstår mit danske, så har jeg lavet mine slides på engelsk, så jeg håber, at I hvert fald forstår en af delene. Danske Delebiler er en brancheorganisation eller en paraplyorganisation for delebilorganisationer i Danmark og har som organisation eksisteret siden år 2000. I Danmark er der, hvis vi udelukkende kigger på traditionelle delebiler, det vil sige, vi snakker two-way car sharing, og vi snakker ikke peer-to-peer, vi snakker ikke one-way og alle de her mere moderne former. Kun de traditionelle. Der er der i øjeblikket cirka 12 forskellige operatører. Nogle er almindeligt profitorienterede, som for eksempel Hertz. Andre er ideale foreninger, som ikke skal skabe noget overskud. Vi har alt i alt i størrelsesorden 400 biler og cirka 8.000 medlemmer. Så man kan sige, sammenlignet med Schweiz eller andre steder, så er Danmark heller ikke højt belægningsmæssigt med delebiler. Dengang Danske Delebiler blev etableret, der var det på en opfordring fra Københavns Kommune, fordi kommunen ville gerne stille parkeringspladser til rådighed, men man ville ikke, og man måtte ikke tilbyde et sådan aktiv til en bestemt organisation. Man måtte gerne gøre det til en funktion, nemlig til delebiler som sådan, men det var simpelthen et krav fra kommunens side, at man sluttede sig sammen, og så måtte man så internt fordele pladserne. Det fungerer sådan set ganske udmærket, og det kører på et dagligt tjenestemandsniveau, kan man sige. Det er rent administrativt, og det kører bare stille og roligt. Det har så efterhånden udviklet sig til, at det er først og fremmest en diskussionsklub, hvor man udveksler erfaringer. Og det er helt klart i en reality det vigtigste formål med at have den her brancheorganisation. Helt fra starten af har det også været lagt ind som et formål, at man skulle varetage internationale relationer, og at man skulle være et kontaktpunkt for alle mulige andre eksterne aktører. Det har også fra starten af været lagt ind, at når man som en delebiloperatør, når man meldte sig ind i Danske Delebiler, så blev man automatisk medlem af en udvekslingsordning, en roaming agreement, sådan at hvis et medlem i en forening, en bilpool, havde behov for at bruge en bil i et andet område, i en anden by, så havde man per definition adgang til det. Det betyder ikke, at det var seamless, og man bare kunne booke osv. osv. Nej, men man kan sige, at det formelle grundlag var i orden. Det har også vist sig, at det her med at være kontaktpunkt for især lokale, altså for kommuner, til dels for staten, det har haft en vis værdi. Jeg har i en årrække været formand for Danske Delebiler. Jeg er det ikke lige i øjeblikket, skal jeg lige sige. Men jeg er blevet kontaktet af ganske mange forskere og studerende og journalister. Så på den måde har det helt klart haft en værdi, at der har været sådan et fælles kontaktpunkt, hvor man kunne hente informationer ikke bare fra én operatør, men fra alle operatører på én gang. Som et eksempel på en af de store sejre, kan man vist godt sige, det er, at
man på et tidspunkt i Danmark ville ændre reguleringen. Det er sådan, at delebilorganisationer i Danmark, de udlejer biler. Nu bruger jeg ordet udlejer, fordi at man gør det nemlig på det samme regelgrundlag som almindelig biludlejning. Det betyder blandt andet, at hele tankegangen bag ved reguleringen, det er, at man møder op på et fysisk kontor, viser sit kørekort i original form, original fysisk form. Man skal være til stede, man skal skrive under. Kontrakten skal underskrives i et vist antal eksemplarer. Man skal medbringe kontrakten under køreturen. Bla, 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 bla. Sådan har vi aldrig gjort inden for delebilbranchen. Men på et tidspunkt, der fik man så i Justitsministeriet, jeg er ikke helt klar over hvorfor, men man ville ændre nogle af de her reguleringer. Og der sendte man det så ud i høring, og der gjorde vi et stort arbejde for at få rettet det til, sådan at det blev brugbart for delebilorganisationerne. Og jeg tror, man kan sige, at ca. 85% af de indspark, vi kom med, det er kommet direkte med i regelgrundlaget. Det vigtigste punkt her, det er sådan set ikke, at vi fik ændret reglerne, sådan at de blev spiselige for os. Det er faktisk, at vi er blevet en del af tankegodset i Justitsministeriet. Når de skal ændre ting i færdselsloven, i diverse regulativer, jamen så er delebilbranchen, det er en del af det de tænker på, en del af det de tager hensyn til. Inden for danske delebiler, jeg vil ikke lægge skjul på, at vi i øjeblikket har nogle meget, meget vigtige og grundlæggende diskussioner, og jeg vil næsten sige, at det er lige før, at organisationen bliver sprængt. Det handler ikke om man skal have kommercielle og frivillige organisationer sammen. Den diskussion har vi faktisk aldrig rigtig haft. Det handler mere om, skal vi tage de her nye koncepter ind med one-way carsharing og med peer-to-peer carsharing. Hvor der er nogle af de traditionelle delebilorganisationer, især de store, som siger, nej, vi er os selv nok. De andre, de må klare sig selv. Egentlig så vi dem helst hen, hvor peberet gror. En anden meget vigtig diskussion, det er, jamen skal vi være mere åbne os udadtil internationalt, tage erfaringer ind udefra, eller skal vi fokusere mere snævert på bare at hytte vores eget skind, smøre vores egen maskine, lave marketing for vores egne organisationer. Nu handler det her jo i høj grad om I her i Sverige skal lave en national organisation, og det vil jeg klart anbefale. Hvis jeg skal komme med sådan nogle lidt mere præcise anbefalinger, så er den første, at jeg vil anbefale jer, at I er åbne og fleksible. I skal ikke kun fokusere på traditionelle delebiler med den velkendte model, hvor man har en organisation, der ejer et antal biler, og man udlåner dem til brugerne, og de skal aflevere dem tilbage til samme sted osv. Tænk over, at der er nye delebilkoncepter på vej. De er her måske allerede, men der er også nogle nye på vej. Jeg vil anbefale jer, at når I laver jeres regelgrundlag, at så tager I det med på et meget, meget tidligt tidspunkt, at der kan komme nye koncepter. Der vil komme nye koncepter. I skal være i stand til at agere agilt. Hvis der pludselig opstår noget nyt, så skal I relativt hurtigt kunne tage beslutning om, I nu skal tage det her nye delebilkoncept ind, eller I ikke skal. Også sådan noget med, hvis I pludselig får information om, at nu opstår der et spændende arrangement i Schweiz, jamen så skal man hurtigt kunne tage beslutning om, at man skal tage derned og være repræsenteret. Jeg vil kraftigt anbefale, at I bygger internationale relationer. Der er rigtig, rigtig meget inspiration at hente. Nu kommer jeg her og kommer med nogle inspirationer til jer, og jeg har haft nogle rigtig gode diskussioner
med Peter og med Arne i går aftes her til formiddag om alt muligt, teknik og politik og alt muligt. Det er enormt vigtigt at møde andre, som har alle mulige andre synspunkter og erfaringer. Jeg vil især fremhæve de 2 organisationer, Car Sharing Association, som er en global delebilorganisation, men primært baseret i Nordamerika. Den anden, det er UITP, Union Internationale de Transport Public, som egentlig er en sammenslutning af kollektiv trafikoperatører. Men de har et netværk, som hedder Combined Mobility Platform. De er lidt svære at komme i kontakt med, men de laver faktisk nogle lidt interessante arrangementer. Og de er i høj grad baseret i Europa. Hvis I har nogen mulighed for det, og nu kan man jo så måske kigge over til Trafikverket. Det er jo sådan, at hvis en kommune for eksempel skal stille parkeringspladser til rådighed for en delebilorganisation, så skal kommunen jo stole på, at den delebilorganisation opfylder nogle bestemte regler. For eksempel, at den skal være åben over for alle. Den enkelte kommune kan jo så opstille forskellige regler for, hvad det er, de skal overholde. Så kan man have forskellige sæt af regler i forskellige kommuner. Plus at man skal have forskellige personer i de forskellige kommuner til at påse, at de forskellige organisationer overholder de forskellige regler. Det er noget rod. Og det er et spild af ressourcer. Med inspiration fra England, der har man en organisation, der hedder CarPlus, som faktisk er akkrediteret til at godkende delebilorganisationer. Så hvis en kommune, de gerne vil tilbyde parkeringspladser til en given delebilorganisation, så spørger de simpelthen CarPlus, at den her organisation, at det er en delebilorganisation, som man kan stole på. Hvis det er muligt, så vil jeg anbefale jer, at I opnår den rolle. Ja, så en af de meget, meget spændende ting, det er det her med selvkørende biler, autonomous vehicles. Nogen tror, at det er noget, der hører fremtiden til. Langt, langt ud i fremtiden. Det hører fremtiden til, ja, men det er lige om hjørnet. Og det vil betyde en total revolution. Det vil være en revolution for taxamarkedet, for den kollektive trafik og for delebilområdet. I mindre grad for den privatejede del af bilismen, men det vil også komme til at berøre privatbilerne. Men det er helt sikkert, at for delebiler og taxaer og den kollektive trafik, der vil det være en voldsom revolution, og det kommer lige om lidt. I skal allerede nu begynde at tænke på, hvordan I vil forholde jer til det. Jeg har jo sådan lidt på sidelinjen været med i jeres diskussioner omkring, om man skal lave en national organisation i nogen tid. Og jeres forhistorie har jo været meget baseret på, at I har haft et fælles bookingsystem. Lad være med at hænge jer i sådan nogle teknikaliteter. Det er ikke det, det handler om. Dybest set kunne man jo kigge på luftfartsbranchen. Der er masser af forskellige luftfartsselskaber. De har alle sammen hver deres bookingsystem. Men der er masser af portaler, Momondo for eksempel, hvor man kan søge på tværs af alle flyselskaber. Prøv at tænke på den måde. Det kan godt være, at man gerne vil lave for eksempel en national portal, hvor man kan se, hvor der er delebiler. Men det behøver ikke nødvendigvis at være bygget på, at man har et fælles bookingsystem. Hold jer tiden. Fair enough. Good enough. Tack så mycket, Knut-Henrik. Det här är jätteintressant och det pekar ju mycket på eftermiddagens diskussioner och därför så föreslår jag att vi sparar alla kommentarer och frågor till eftermiddagen faktiskt. Tack så mycket.